Bondemanden, han har altid travlt på sin bondegård. Hver gang han vil tage et lille hvil, er der 1000 ting at gøre. Det danske landbrug opstod omkring 4.000 år før vores tid ved bondestensalderens begyndelse. Dengang var landet dækket af urskov, men siden da har landbrugsarealerne drevet dem væk. Landbrug blev i gammel tid inddelt i 3 kategorier: husmandsbrug, gårde og herregårde. Et husmandsbrug var en mindre landejendom med tilhørende jord, der blev drevet af familien som regel uden ansatte. En gård derimod var også en ejendom på landet, men bestod som regel af et stuehus, stald og lade, samt jordarealer brugt til græsning eller til at dyrke forskellige ting, f.eks. korn. En herregård er det samme som en gård, bare større. Den bestod af flere mindre gårde og havde som regel et mindre slot som hovedhus. Gårdene og herregårdene var de første til at bruge maskiner til deres landbrug. Det var de, fordi de havde mange ansatte og havde et stort brug. I 1945 var der hele 4.396 traktorer i Danmark, men allerede efter 8 år havde Danmark 10 gange så mange. Samtidig med at menneskene blev skiftet ud med maskinerne, blev der opfundet nye midler, så det blev nemmere at behandle skadedyr, sygdomme og ukrudt. Da der ikke længere blev brugt lige så meget tid på det, kunne landbruget producere mere. Fra 1950'erne kunne de små husmandsbrug ikke længere følge med de store herregårde. Husmandsbrugenes jord blev lejet ud til de større gårde, der ønskede mere jord. På den måde gik udviklingen fra mange små gårde med lidt jord til få store gårde med meget jord. Det bedste jord blev brugt til kornproduktion og sukkerroer. Det dårlige jord blev brugt til at fodre dyrene. I dag findes det meste af det dårlige jord på den vestlige del af landet. Det er også der, hvor de fleste dyr, der skal græsses, er. Lige så snart maskinerne blev større, blev markerne også større. Der var hele tiden brug for jord til at pløje og plante i. Derfor blev blandt andet søer tømt ud og fyldt med jord, så de kunne fungere som en mark. Det har i dag haft store konsekvenser for naturen. Der har det på den måde, at en del af den danske naturlige natur er blevet ruineret. Flere arealer er blevet lavet om til marker, men det gør til gengæld et dansk landbrug i dag producerer til ca. 15 millioner mennesker. Bondemanden